Hvad synes du om, at sorte var slaver i gamle dage? Det synes jeg, det er en lille ikke godt om det. Det var da en værre. Det var da en mærkelig måde at se på andre mennesker på. Ja. Tror du, der findes slaver i dag? Altså jo ikke på den måde, som det var der, hvor man indfangede dem direkte, som om det var dyr. Ja. Men jeg tror faktisk godt, der kan være nogen, der bliver lokket, og så ender med at blive en slags slave. Ja. Sære kvinde. Ja. Desværre. Det er også de andre frister. Der er nogle mennesker, der tænker kun på penge. Ja. Ja. Så er der et spørgsmål mere. Ja. Hvor mange kolonier tror du, Danmark har i dag? Ikke nogen. Vi har faktisk. Hvad har vi? De har faktisk Grønland 2. og Kan man Færøerne. det? Nå, jamen, jeg tror nu ikke, de vil være det mere. Altså, så kaldte man det ikke det. Jeg ved godt, at vi har Grønland og Færøerne. Ja. Jeg tror ikke, man kaldte det kolonier. Det gør man faktisk stadig. Ja, det gør man stadigvæk. Nå, og det er jeg ikke at man har kaldt det. Fordi de her selvstyre. Ja. Det kan det selvfølgelig godt være. Det er derfor, man betaler til dem så. Ja. Tak fordi vi måtte stille. Ja, Ja, vi må tak. gerne have. Ja, tak. Sådan her.